startede jeg i 1960 Nordiske Gummibådsfabrik. Anledningen var den, at en mindre virksomhed, der hed Dansk Gummibådsfabrik, som var blevet oprettet i 1958, var gået fallit. Og jeg blev så spurgt af kuratorer, om Claus Jørgensen kunne være interesseret i at fortsætte med stumperne der, overtage stumperne. Jeg henvendte mig til min far, og blev meget forbavset over, at det ville han ikke tegne så meget som en aktie i. Og det undrede mig, men altså, grunden var den, at han havde en anden opfattelse af, hvordan redningsbådet skulle være. Jeg gjorde imidlertid det, sådan i al stilhed, der oprettede jeg det selv, Nordisk Gummibådsfabrik. Fik samlet kapital sammen, fik samlet bestyrelse sammen, og så gik det så i gang. Og jeg spurgte en meget værdsat spejderkammerat, om han kunne tænke sig at være direktør. Jeg vidste, at jeg havde set hans formidable lederevner. Han hed Jens Bjerre Madsen, og han sagde straks ja. Han var ansat som kontorist i Bødkers Tømmerhandel, og ville meget gerne gøre forandring. Jeg blev så formand for bestyrelsen så selvfølgelig, og var det i 50 år. Og Jens Bjerre Madsen, han var det i 32 år, indtil han kørte galt med en bil. Det viste sig så, at vi havde der fået fat i noget vældig interessant og spændende med disse gummiredningsflåder. Og de udviklede sig i løbet af nogle år til en verdensomspændende virksomhed. Efter 35 års forløb, så blev det foreslået at ændre navnet til det, som flåderne de hed vikingflåder. Således at selskabet kom til at hedde Viking Life Saving Equipment. Og det er jo langt bedre end det her Nordisk Gummibådsfabrik. Det kan man ikke rigtig forstå ude i verden, hvad det er for noget. Men en viking, det vil man være overalt i verden. Og så særligt med noget, der skal redde mennesker. Det er da lige noget, der passer godt sammen.